Velkommen til Parklife-videoen. Parklife, episode 1. I dag skal vi ud og spille en koncert, Urban 13. Det er som sagt første episode, ud af sikkert mange. Det kan være, at vi står her om 500 episoder, ikke? Og så orange scene, ikke? Eller at vi står om 500 episoder og aldrig er kommet videre. Ender vi på skyerne? Eller solen? Hvem ved? Det finder vi ud af. Følg med på rejsen. Herfra. Vi står lige i øveren her, og vi skal spille koncert på fredag. Drengene er herinde. Du kan måske høre dem. Hey drenge! What up? What up, Louis? Parklife episode 1. First the gut in the house. What up? What up, mad lad? Er I klar til at spille Park, eller hvad? Ja. Det her det er Backdrop fans. Bertram er så fucking goth. Han er Mr. Goth Guy i bandet. Han siger ikke så meget, spiller godt guitar. Tapen røg lige ned under scenen, så... Er det bedste? Er det J.A.? Yeah! Hvordan? Ej, nu kommer jeg til at zoome ind på din grimme trøje. Når man glemmer sine stativer. Lydmand Thor, der hjælper. Det er ham her. Det er fedt det der. Jamen gutter, skal vi ikke bare prøve at gøre det? Jeg skal i hvert fald lige have noget mere. Prøv Spider-Man. Ja, det skal vi. For han er Spider-Man. Louis, hvad er det der? Jeg skal derovre. Så er vi kommet backstage. Stop for fanden! Er det nu? Ja, stop.